kære alle. Vi befinder os nu i begyndelsen af et nyt millennium i 2 kriser, hellere end 1. Det er den økonomiske finanskrisen, om man vil, som har ramt os for nyligt, og har på mange måder taget scenen, fordi den rammer os jo hårdt her og nu. Men den anden, den har vi jo ofte haft på dagsordningen her i Nordisk Råd, og det er klimaændringerne, det er mangel på biodiversitet, og det er den miljøkrise, som vi står fremme for, og vil jo skabe langt mere problemer langsigtigt end den økonomiske krise, som vi tager os af nu. Men vi må dog anerkende, at miljøkrisen, den er ikke så højt på dagsordningen, som den var før. Og at vi er ikke endnu nået frem til de ønskede resultater, som vi gerne ville for eksempel have opnået i København sidste år. Men vi må dog huske, at vi opnåede en del resultater i København sidste år, selvom vi ikke kom hele vejen. Men at modkæmpe klimaændringerne, det er jo vores tids store opgave og udfordring. At skifte ud kul, gas og olie for vedvarende energi, det er jo en kæmpe opgave. Og at gøre det under en økonomisk krisestid, hvor det er mindre politisk vilje rundt om i verden, at sætte ressourcer og skatteborgernes penge i at bekæmpe miljøændringerne, det er en endnu større opfordring, end den var før København og før den økonomiske krise, og det kræver endnu stærkere politisk ledelse og handlingskraft. Og det er derfor, at vi i dagens problemer, den økonomiske krise, fokuserer på løsninger, som kan også hjælpe os i at bekæmpe klimaændringerne. Og der retter vi blikket mod grøn vækst. Den grønne sektor kan jo hjælpe os ved begge dele at skabe nye jobs, nye firmaer, grøn miljøsektorens svar på IKEA eller Nokia eller Mærsk for at forstærke økonomisk fremdrift i vort område, men på samme tid at have positive virkninger for miljøet og hjælpe os at bekæmpe klimaændringerne. Der er kæmpe muligheder i området. Det er et område, som omsætter 6.000 milliarder svenske kroner om året, og det er utrolig mange islandske kroner. Og vi har styrkepositioner der. Island har jo specialiseret i geotermisk energi, Danmark i vindkraft, Norge i vattenkraft, biodiesel i Finland og Sverige, og det kender vi jo. Vi har også styrkepositioner i vores topforskningsprojekter, og vi kan tilsammens, som alle er små lande i internationalt sammenhæng, nå længere frem, både at lobbyere internationalt, men også i at styrke vores industrier og vores erhverv i at søge mulighederne i den voksende grønne marked. Og vi har derfor ønsket, at statsministerierne adresserer os her i dag og svarer på spørgsmålet om grøn vækst er vejen ud af krisen og måske kriserne. Og vi glæder os til at høre deres indsatser. Vi kan jo sammen med at lægge til fælles vores ressourcer på så mange områder nå langt mere resultater end vi gør før. Og måske vi skulle overveje at have
et fælles nordisk plan om grøn vækst i Norden. Jeg beder den danske statsminister, Lars Løkke Rasmussen, at tage stolen.